Vi har haft to kampe. Den første, det var et jysk rivalopgør med AGF mod Randers. Og Dennis, det var en meget, meget vigtig kamp. Det var sådan en, altså, hvor AGF måske jagter top 4, Randers jagter bare at være med til playoffs. Det er faktisk Randers, der kom bedst fra start. Kølbæk her vinder over Rom. Og der var knald på, ikke? Jo. Kølbæk her startede lynhurtigt med at komme foran med Sabu. Lidt heldigt foran, men så alligevel foran sparken i kassen, og så stensikker 1-0, ikke? Og så kom han OK med i det igen. Prøv lige se den her fra Tammer i næste. Det er så, på overliggeren. Det er så kamp nummer 2, ikke? Tammer får svyren på overliggeren. Rom var egentlig tæt på at nå og spille op min første kamp, og så pludselig er videre til igennem her, ikke? Og Ågaard, højrebenet, kort hjørne, metagen i FIFA 20 og kasse. Ja, Ågaard, som kom tilbage fra den der 4-0 nederlag mod Bækkelund i sidste runde, hvor det jo var de her 85-rated. Det sagde Ågaard også i interviewet efter kampen her. Det var det, der gjorde, at han tabte 4-0. Nu er han tilbage, vinder 2-1 over Tammer her, samlet 3-1-sejr til Randers. En meget, meget vigtig kamp. Randers, der ryger op, godt op i tabellen. En rigtig vigtig kamp, og du kunne høre på Ågaard bagefter, der kommer fra Randers-området. Det her, det var ikke bare en FIFA-kamp i en E-Superliga. Ja. Det var altså en kamp, man skulle vinde, når man kommer fra Randers, og man møder AGF. Ja, han sagde faktisk så meget som, at han hader AGF. Det sagde han direkte til os bagefter. Ja, det var det, han sagde. Det var meget voldsomt.